14.428 isk. Men det var bare tilfældigt, jo. Nej, 14.423 til træning, men det er bare beløbet af 14.300 isk, men det er jo ikke noget med hinanden at gøre, det er bare tilfældigvis. Det er næsten det samme der. Og så er der en masse purin også. Der er 2.150 pyrite, kender man også pyr. Pyrite. Skal vi se, hvad vi skal, så siger man view markets. Så de tilbyder 10,4 her, vil de gøre det, altså ikke lige, så giver de 10,75. Så du skal bare regne med 9,5, gange med 9,5, 9,5. Så regner vi lige det samme. 2.160 gange 9,5. Det er 20.000. 425 isk. Så det faktisk giver meget mere. Bare min væltespar. Så er det så plus de der 14.388. Så det giver 34.800, så det giver jo nærmest meget 20.000 mindre. Det giver bare mindre det her. Så hvis jeg bare miner, faktisk får faktisk mere, fordi jeg får 4,4 her nærmest. Jeg får næsten 60.000. Når jeg sælger de der 14.000, vil jeg lige prøve det igen jo. Vi går ud og miner. Ud og miner med væltespar. Nej, det er jo ikke en grund til, at jeg har gjort en gang. Så lad os lige læse. Sætter alt det der loot ud og stack on. Det der titanium kan vi roligt. Det giver super pris her. Næsten. Skal lige se en skal, så lige stå, skal lige ind med gørnen, skal stå på immediately. Altså hvis den står der, så laver man en salg, så står der på 3 måneder, så laver man en salgsordre. Altså hvis jeg lavede en salg på sidste handel der, så skal man altså lige huske at sætte den tilbage igen. Fordi den står, som man sætter sidst. Sælges, man får rigtig gode priser. Jeg så ikke, hvad der skete der, men jeg kan se på markedstransaktion. Så 3.500 til Tanum til 15.000 eller andet. Og de gav også rigtig god pris her. De er 10,4, men det giver altså meget mere, og bare miner det der. Så skal lige tjekke om lasten er tom. Skulle jeg prøve at mine det der pyrite. Det er så varme i computer.
lækker, den med ekstra træ. Ekstra tungere træ, når det er så varmt. Dos plagules. Så lad os prøve med en plagules. Sker ikke noget. Jeg vil lige gå ud med den her om lidt, men man kan ikke bare gå, fordi man ved ikke, hvad man kommer til. Der var sådan et til 45.000, sådan en kraftig. Så der skal lige finde sådan en rich plagulas, der er en der lige der. Og på med det her. Det samme og det samme hele tiden. Hundredvis af gange. Og jeg har så gjort det. Det er flere tusind timer en gang. Så jeg kunne så godt tænke mig at lave noget andet. Men altså, det er det nemmeste. Start med at mine. Men du kan se, når man kan købe... Man kan købe... 2.600 millioner for 200 kroner, så det giver ikke rigtig nogen mening at mine. Få millioner, altså 10... Jeg kan ikke finde ud af at regne. Det er så 100 kroner var 1.300 millioner. Det vil sige 10 kroner er 13 millioner. Så altså, det gør ikke nogen mening at mine en hel uge. Mine 100 timer så, og tjent 100 millioner på en uge og mine 10 timer hver dag. Og noget man kan købe til 10 kroner eller sådan. Altså jeg går også ned og spiser en pølse til 40 kroner en gang med. Eller spiser en pizza eller sådan noget. Så jeg prøver at lige blande, jeg kunne putte de der plekspenge, kunne jeg putte ind på en anden. Jeg kan have en tredje karakter. Som så sælger de der pleks, kan jeg overføre dem til en af mine andre spillere. På sådan, jeg vil lave sådan en ny en. Det er nogle saltstænger. Men altså nogle gange sætter jeg en ratch. Det er sgu nogle saltstænger. Jeg prøver at se nogle gange. Det må lige passe sig selv en gang imellem. Fordi jeg går og ordner alle mulige små ting.
den forsvandt. De forsvandt, de der to rats. De forsvandt igen. Vi skal den der rich plague UP LA PLA gang plagium plagium eller faktisk C plæder plagulase, men det er C P L A G I O C, tror jeg, der står C. L-A-S, så jeg udtaler det. Der er C i også, der hedder O-C. Der står O-C. Plagiosolase. Plagiosolase, det er der sådan noget mærkeligt. Plagiolase. Jeg tror bare, man kalder det plag. Det giver 10 plus 10 bonus. Rum til mine noter her. Så selv det der titanium til 4 isk giver 57.700. Men jeg får 10% mere. Jeg får jo 4,4 sælger næsten til. Men selvom jeg, hvis jeg kun fik 4, så vil jeg faktisk give 20.000 mere. 22.000 mere. Hvis jeg miner skordit. Så det er lige det, vi skal finde ud af. Det er jo en kæmpe forskel for mig jo, at jeg har 20.000. Ikke stå min last hver gang. Hvor skal ikke stå der. Vi har simpelthen skudt, de har skudt. Det er der ikke mere, fordi mine droner har skudt den. Jeg skal lige nå at tømme dem, inden cargo fyldt. Jeg nåede lige. Så droner den ind. Så dogger det. Seks hundrede toogtredive kubik.
dem tre i lasten. Og hvor mange kan der være der? Rich Plagulas. Særlig mange. 1.806, tror jeg, står. PLG, IOC, plus 10. Så refine. Giver 1893 titanium. Gange 4. Nu må jeg lige regne ud bag, det er ikke særlig meget. Og så giver den, det er det der Mexelon, der er mest værd, giver 755 Mexelon. MEXA, eller nu er en, skal lige finde ud af, hvad vi skal sætte som pris. Giver 67, må du bare sætte den til 65, giver 67, giver 67,5, lad os bare sætte den til 65, så det er 755 gange 65, det er 49.000. 49.075 isk. Så det er alene, det der alene her, det er næsten 50.000, den her 50.000 giver de der Mexelon. Det giver meget mere end hele det der massivt, det der skodit, der giver meget mere, giver 34.000. Og så er der 1893 gange titanium, 4 titanium. Så er der 7.572. Og så skal vi lige lægge de der 49 plus 49.075. Så det giver 56.000. 647 isk. De der. Så det er faktisk, og så er det så lidt sat, lidt sat til 65, de der, så fylder det der Mexelon, fylder ikke særlig meget. Det kan man have flere millioner i skibet. Så, så er det faktisk titanium, væltespar. Og så det der Mexelon. Mexelon nok mere sikkert at satse på det, hvis man kan sælge det til 65. Fordi der er så normalt, får du kun 3,5. Du får langt under 4. Man får en mindre. Det der, det er sådan en helt totalt toppris, og normalt får man måske kun 3,5. Så vi får, så det der Mexelon gemmer vi lige, sælger det i, sælger Tritanum her selvfølgelig. Men jeg vil hellere ud af mine, det der 0,5. Sæt på her.
Og en masse plakulage, måske jeg har glemt det. Jeg ved ikke, hvad der skete der. Det er måske noget, jeg har glemt. Rich plakulage, så har jeg simpelthen glemt noget, måske. Der lå en ordentlig sæt der. Men det var noget, jeg må have haft for sidste gang. Men det er en helt vildt god pris her. Næsten 4,4. Også pyrite. Så må lige kigge på det der loot, og de her missiler der. De var altså en 250.000 værd, de her. Så er der ikke nogen våben. Jeg hører den der. Det er sådan en missil launcher, ja. Raketter. Raketter. Rockets. Jeg har også lige købt den. Den er 39.000. Og jeg bruger alle de våben. Gunnery. Men lækker mig, jeg kan næsten ikke klik. PQR. PQRS. Lækker med, at jeg fik den rocket på. Må prøve igen, for jeg tror, det lækker simpelthen så meget. Nej, de under missiler. De er der. Raketter. Og hvad giver dem? Og en mere. Nå, jeg kan ikke lægge simpelthen så meget, hvor lige løfterne op. Løftene op. Se om det kan være på min destroyer der. Nå, men så kan man bare den er låst med en højreklik. Fit. Og en aktiv ship. Ja, den kan ikke. Der er ikke flere slots tilbage. Måske fjerne
Den der Iron Pusseland. Lad det lige være nu. Der var en masse rich plagolage der. Lad os lige prøve at gå ud og mine en mere. En last fuld mere, det der rich plagolage. Jeg tror, vi er kommet ud på den måde. Jeg så ikke lige, hvad der skete. Så man lagget så meget der. Lad os lige mine en mere. En last mere. Kan så holde shift ned. 1, 2, 3, 4 launch. Sådan der. Nej, nu det må jeg gøre igen. Jeg har glemt, der er noget i lasten her. Så må jeg lige gøre det en gang mere. Så må jeg lige gå ud og få en tår vand. Så må jeg lige ind og ud igen en ekstra gang, fordi der er noget i lasten her, jeg har glemt. Nu er jeg færdig med at kopiere her. Slet. Jeg skal også se, når vi